Hold nu kæft, det lortvejr. Tør vejr. Jeg har sgu ikke skudt så meget i dag, fordi den gode gamle traver, den hele tiden popper, der går dårligt. Normalt så, det kræver bare lidt, det er i orden. Men mine fødder, de fedter rundt. Det går ikke. Jeg magter det ikke, det er med at gå på røven. Så derfor så tog jeg tidlig hjem i dag. Men ellers, vi ses i morgen. Hej. Det ligner mest i dag et globalt shit show. Det er lige regnet. Ja, det er jo det, når man ikke engang laver en festival. Det er sådan noget værd. Det er lige meget. Jeg gik op fra Fyssen. Og så herned. Og det stod nede i stænger. Jeg render altid over ned i den røde bluse. Den er gennemblødt. Det er jo hammerende ubarmhjertigt det her, fordi der er en uge til festivalen skal løbe staten. Det er bare, det er lige meget. Der skal bare laves noget. Jeg er i min heldige situation, jeg skal bare rende rundt og optage en video. Så jeg kan huske tak og lov til tidligere med dag. Det, jeg må sgu være lige nu. Jeg burde være soldatisk, men nej, ikke i dag. Hvor er min fucking kran? Jeg vil have fucking lys på den kran. Det er det. Prøv lige at se, hvor sejt det kunne være.